hvis de vidste, at det var dig, der havde reddet sidde for Geisler over for den anden side af gaden. Det er jo ikke noget, der bare vil give dig en evig glæde, men også dine familievenner og sidde for Geisler. Min krop blev skænket til mig, og alle jeres krop blev skænket til jer, for at blive brugt til noget fornuftigt. Og når jeg så via en dag har tjent vores pligt som mennesker i bjørn, så ser jeg i hvert fald frem til at vide, at der er en dreng eller mand, som går på gaden med mit hjerte. Og det er i hvert fald for mig til at føle mig godt, når jeg ligger oppe i himlen. Det at kunne skænke livet igen til en anden person, er ikke bare noget helt enestående, men det er en af de største ting, du nogensinde kan gøre her på kloden. Og tænk, hvis det var dig, som skulle bruge en ny nyre, eller en ny lever. Vil du så ikke også gerne have, at du vidste, at der var mange, der gerne ville være organdonorer? Hvorfor have en negativ holdning mod noget, som en dag kunne hjælpe dig? Og du ved jo aldrig, hvilken side du kan være på. Hvis du har nogle familier eller venner, som selv er organdonorer, så prøv at tale med dem og se, hvis de foreslår det. Det kan jo være, at der er en speciel grund til, at de har valgt at blive det. Og det koster heller ikke noget at blive organdonor, og du kan tilmelde dig både over internettet, mundtligt og skriftligt. Og så vil jeg bare gerne slutte af med det her. Hvis du får et sus og en glæde at dele med andre, hvis du føler chancen for at redde en, virkelig noget, der er noget for dig, så er min eneste forslag, at du bliver organdonor og siger ja nu. Fordi hvorfor ikke hjælpe din verden, hvis du kan?